Velkommen til åbningen. Vores fremtid. Hvorfor bliver Åkast til åbning? Fordi vi har udviklet os. Fordi verden har forandret sig. Fordi vi arbejder mere internationalt. Fordi vi er på vej mod nye mål. Fordi tiden er nu. Hvad kan åbning? Vi kan strategi, kreativitet og kommunikation. Vi kan stille de rigtige spørgsmål. Og sammen sætte de rigtige mål. Ja, så tager du lige en 3-4 gange også. Jo. Vi kan flytte virksomheder, organisationer og produkter. Mennesker, relationer og holdninger. Vi vil bygge netværk. Men det er altid dig, der er i centrum. Nu hedder vi Opening. Fordi det er det, vi er sammen om. Tænke nyt, åbne nye muligheder og nye relationer. Opening er der, hvor noget nyt starter. For dig og for os. Fordi åbenhed er vejen til succes. Hvad så nu? Nu har vi skiftet navn. Flyttet ind i en gammel bonushal i Havneparken. Åbnet op for en videre rejse. Som du kan følge på Facebook og på YouTube. Eller her på hjemmesiden. Eller endnu bedre, kom og besøg os i Havneparken. Vi er Opening.